Jeg hedder Sanne Jeppesen, og jeg arbejder i økonomi- og planlægningsafdelingen, hvor jeg blandt andet har kraftområdet som ansvarsområde. Og det er et rigtig spændende område, fordi der er så mange forskellige initiativer, og vi har mulighed for at udvikle det her område helt vildt meget. Og der skal vi så også bruge klinikernes hjælp her på UH for at finde ud af, hvad er det egentlig, de mener er det mest relevante, og hvor skal vi have fokus. Og så heldigvis så er der en del midler til rådighed i forbindelse her med kræftplan 4.